Digitale billeder, det er altid gode her. Hold nu op. Jo, det er rigtig sjovt. Slasker, man. Tyr ham. Lat. Ja. Kom ind i god gamle. Kom til. Der kommer en i gode gamle. Ja. Ja, hvis du... Det er salami. Ej, hvad sagde du? Hvad siger jeg så her? Hvad siger jeg så her? Eller Det er ind og se, ind og se. Tror du, jeg var? Hallo, de makker. Hallo, Så du? Så du må være, ikke? Ja, det gjorde jeg. det var måde med. Så gør de. Ja. Så gør de kære. Lange. Hold hæft. Jamen skål, fru. Jeg tror ikke rigtig, der er nogen, der er klar i bar. I'm loving you since yeah. Sorry, igen, der var oppe. Hvor går det først? Er det ind og se? Så kommer han. I må ikke blive der også bagefter. Jeg synes, jeg kan kende dig.